Jeg hedder Morten, og jeg læser softwareudvikling på 6. semester. Og i mit bachelorprojekt, der har jeg kombineret min fritidsinteresse som DJ med min interesse for algoritmer og softwareudvikling. Så det, jeg har gjort, er at skrive et program, som giver mig overgange fra den sang, som jeg står og spiller nu, til en anden sang, som jeg gerne vil over i. Og programmet tager simpelthen højde for både tempoet imellem de to sange, der kan være en forskel, og så tager det også hensyn til, hvilken toneart der er imellem sangen. Oprindeligt så kom jeg på ideen til det her program, fordi jeg stod en aften i fredagsbaren og ikke kunne gennemskue. Altså jeg stod og spillede Britney Spears med Toxic, og så kunne jeg ikke lige gennemskue, hvilke sange jeg egentlig havde som muligheder at mixe ind i. Og det tænkte jeg, jamen, det kan jeg faktisk lave et program, som kan. Fordi det er ikke de regler, som jeg bruger ind i hovedet for at finde ud af, hvilke sange jeg har som muligheder. Det er, det er noget, jeg snilt kan programmere ind i et program. Og så i stedet for, at jeg skal stå og tænke helt vildt meget over det, og det tager tid, så kan jeg jo bare gøre det, så kan jeg lave et program, som simpelthen giver mig det med det samme. Ikke? Jamen, jeg valgte at læse softwareudvikling, fordi softwareudvikling er spændende. Det har altid været en interesse igennem, ja, jeg tror siden jeg var 12, så har jeg ligesom fulgt med i, hvad teknologi gør. Og jeg havde ligesom smag for mere, og så fandt jeg den her uddannelse på ITU. Og det, jeg godt kunne lide ved profilen af ITU, det var ligesom, at der var de her tre linjer. Så der både var de kreative, og der var businessfolkene, og så var der ligesom os, som er programmører. Så igennem mit projekt her, har jeg fået et program, som jeg nu kan bruge, når jeg står og DJ'er. Og oven i hatten, så fik jeg lavet et godt bachelorprojekt.